Er I klar? Og bare sæt godt med hofter på, ikke? Det skal være sjovt at smøre, hvad? 5, 6, 7, 8. Hvad er det i æblet, der får det til at smide? Sandwich er der, og der er orangemyre. De kan faktisk også gå hen og blive en fødevare for os. Men hvorfor fanden har jeg ikke en lakrids? Gælde, hvor lang tid jeg kan overleve uden mad. Henrik, hvad er det for noget? Man kunne kalde det en form for dåsenydelse. Så samler vi. You got the quality. Hallo. Go out